Anne-Katrine, hvad var den allerbedste oplevelse, I havde i Skotland? Jeg tror, en af de bedste oplevelser, det har været en af de ture, vi var på, hvor vi tog en hel weekend til den sø. Jeg tror også, den hedder Loch Ness Sø, hvor Loch Ness-uhyret efter sigende skulle bo. Hvor vi havde lejet en bil, og så var vi afsted sådan, ja, en hel weekend, og vi var ude, der er sådan en helt vanvittig flot natur. Og så kørte vi rundt om søen og var ude og tage billeder og sådan noget, og så sov vi på et hostel der i nærheden. Ja. Jeg ved ikke, jeg kan lige prøve at vise, hvor i Skotland vi boede. Så her. Hvis man kan se det, så lige under mit finger, der står der Glasgow, og cirka sådan 30-40 km uden for Glasgow, der ligger Greenock, hvor vi boede. Et lille hul, men det var muligt at komme dertil, både til og fra med tog og sådan noget.